Rasmus, hvordan har det været at komme tilbage til Brøndby? Det har været godt. Jeg har haft en fin start her nu en og en halv uge, og ja, godt se alle igen, og nej, det har været godt. Kan du sætte lidt op på dit lejeophold i Sønderjysk? Altså, hvad har du fået ud af det? Hvad tager du med dig tilbage? En masse spilletid har jeg fået, og det har virkelig været godt for mig. Jeg spiller et godt hold med gode drenger på holdet. Så nej, masse spilletid og erfarenhed. Og nu har I spillet første testkamp i dag. Du fik jo scoret, men hvis du skal sætte lidt ord på din egen præstation som helhed? Ja, jeg synes, det var en solid præstation. Jeg synes, vi var klart det bedre hold. Vi kunne ha skåret 5 mål måske i dag, men det er alt sånn i sånne her kamper, i træningskamper i starten av året. Men jeg synes, det var en god prestation. Mm. Og du spillede jo så ud på siden i det her tremandsforsvar. Hvordan synes du, det gik? Fint. Det var okay, synes jeg. Jeg har ikke spillet så mange tre baglinjer, litt i Sønderjyske nu, men jeg synes, det var fint. Ja, så det er også en position, du godt kan se dig selv spille i, for du kan jo også spille i midten. Ja, præcis. Ja. Midten kan jeg godt spille, men ja, jeg kan også. Jeg spiller lidt til venstre i Sønderjyske, når vi spiller med tre mand bag, så kan jeg godt spille der også. Ja, og prøv lige at beskrive målet. Det var ret godt, så det var det ikke? Ja, en fin serve af Daniel, som jeg får huvudet på, så ja. Du begynder at snakke lidt med dansk accent. Ja, jeg har været her i 2 år nu, så ja. Så, ja. Hvad skal du bruge den her preseason til i forhold til at få kæmpet dig ind i starten? Bare træne virkelig godt, få masser power, vi træner hårdt og blive stærkere og bedre fodboldspillere, så får vi se, hvad der skal ske. Ja. Og var det hele tiden sådan, din tanke, da du var i Sønderjysk, at du skulle tilbage til Brøndby og prøve at se, om du kunne slå igennem her? Ja, altså, ja, det er det eneste, jeg har haft at forholde mig til, at jeg skal tilbage her, det datumet, og køre på, snakke med klubben, og de sa at jeg skulle være her den dagen, og så kører vi fra det. Og det var en meget god start i dag? Ja, det synes jeg. Så det var fint. Fedt. Tak for det, Rasmus. Tak.